Hej YouTube og velkommen til denne video. Det er Luna Wolf her. Jeg vil spille Minecraft i dag, så det er normalt spil, jeg plejer at spille. Mest plejer jeg at spille det. Ja, så venter jeg bare lidt på at logge ind. Og så selvfølgelig går vi ind på Figevel. Det er virkelig god server. Ingen server kan være bedre. Figevel er en deres server. Okay, lige meget. Jeg er også dansk. Whatever. Jeg kan se, hun er inde igen. Maria igen. Yay! Jo, selvfølgelig staver jeg forkert. Pokémon Go. Det må jeg ikke. Det må være Jonas Skutte. Ja. Jeg skal lige med en plot. Jeg skal lige finde ud af, hvad det er. 3, nej. Plot om 2. Det er det. Skal vi lige have farverne og så videre. Okay, ja, så tror jeg bare, at vi lige skal have det magi, også kaldet Related. Er den allerede fyldt op igen? Jeg har lige tømt den. Spærkriger. To sek. Så skal vi tage en anden kanal til Stine. Hvad sådan? To sek YouTube. Okay, sådan. Jeg skal bare se, hvad det siger til det. Og så venter vi bare. Nej, ikke Isak. Jeg hate ham. Stiger. Oh my god, det er selv Demon. Ikke nu. Okay. Så det kan vi bare lige lidt, mens vi bare lige venter. Selv Demon. Han har. I don't know. Jeg ved ikke, hvad jeg har lavet her på det plads. Hvis I ikke ved, hvem det er, så er det Marie fra klasse. Ja, så venter vi bare lige lidt længere. Okay. Forstået. Ja. Okay, vi venter bare lige. Jeg starter YouTube-videoen igen, når jeg har fået personer til maskinkamp. Jeg har 4 af 6.
Ja, så er vi tilbage. Vi har aldrig kun en person nu, så nu håber vi, at vi snart kan starte RP'et. Nej, ikke RP'et. Jeg er så vant til at sige RP'et. Jeg mener, skinkampen. Og så, ja. Hende der over i pinketøj, hun, det er, hvad hedder det? Marie spørger, om hun skal have Skype, så okay. Ja, så vi skaber lige Marie 2. Okay, så er vi tilbage, og vi starter skinkampen. Nu sætter jeg de tænker ved alle sammen. Selv dig, Maria. Så. Okay. Bare sig hej til YouTube. Hej YouTube. Og det er så hende der, Marie Baby04. Det er fordi, jeg har 2 kanaler. Ja, I skal subscribe til. Okay. Forskellige farver, så. Det betyder tænker, det betyder, at jeg tænker på alle sammen. Det er fordi, så man nævner kan tage siger ham der. Jeg synes bare, at se, når man er så tæt på, om det er gul eller grøn. Nå, ja, det er grøn. Det er grøn. Og jeg ved ikke, om vi skal vælge sådan en dyster masker, eller om vi skal vælge Iron Man. Jeg kan ikke Iron Man. Det bliver ham med den dystre maske. Sådan. Desværre okay, SW Blondie. Okay. Så skal vi lige have der ind igen. JDK. Ja, det tænkte jeg også lidt. Jeg forstår det nu. Sådan. Okay, så ser vi tænker hvad det sammen. Tænker. Du har sat en god til. Sådan. Nu så er du færdig. Ja. Så går vi videre. Skincare. Okay, tak lol.dk, at jeg er bedste. Jeg er bedste, yay. Ej. Så går vi lige over til Ciel. Han tjener altid grøn. Det gør du selvfølgelig også. Det gør fordi du kommer i klasse, fordi du faktisk har pænt skin. Og du må... Og jeg ved ikke om ham, jeg skal vælge ham med en dyster maske, eller hende der pigen med det der okay skin. Det er fordi hun mangler sig noget. Men jeg kommer lige hurtigt om lidt. Måske på det senere. Okay. Og så vil vi bare alene YouTube. Alene i verden. Alene. Så nu kommer min forældre igen og forstyrrer den her video. Alene.